Eller dit. Nick, kom ned deropfra. Det er så ondt. Nej. Så dreng. Hvad? Ja, det er Dips. Giv mig min dips. Hold nu kæft. Nu er det for min chip. Giv mig min dips. Er det stadig dips? Hvad? Mark! Han har taget dit dips. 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 Det er et halvt sekund, så vi smadrer alle de der baduner, eller hvad fanden det er. Hvad for nogen? Han har taget dit dips. Mark, hvad laver du? Smadrer roden, mand. Tror jeg ikke, jeg smadrer den. Det er fint tilstand. Hvorfor fanden de helvede har du lagt dem ind i ovnen med plastik på, mand? Har du det? Hvor dumt, mand. Hvem er det, der kan lave mad? Tag det sammen, eller du tager flere plastik af, mand.